Dag og velkommen til et nyt afsnit af Are We There Yet? I det her afsnit, der har mine venner forladt mig. Så... Hvor fanden er de hen? Vi er lige inde i Nyrup. Og følg vejen. Ja, men jeg går bare den her bjørnevej alene. Tak for det, Rød. Søren, gå ind og tage noget mad. Oh, ja. Jeg har heller ikke noget liv, rigtigt. Jamen, der er masser i bilen. Jeg sætter nogle burger over til jer. Ja, jeg har masser af mad. Det skal jeg sgu ikke tænke på, B. Jeg klarer den. Der står der en lonely autocamper. Okay, jeg venter med lige at lave noget mad. Altså, jeg har halv. Jeg kan godt overleve lidt. Ja, ellers der er sardiner og alt muligt lækkert derinde. Det er bare at tage. Det er ikke lige lækkert. Det er ikke lækkert. Det er ikke sardiner, det er nuggets. Ja, men prøv at drikke den. Prøv at drikke den. Prøv at se, han sovser den. Han drikker vandet fra den. Det er okay ulækkert der. Okay, klart. Nå. Jeg slipper hånderen her. Er I klar? Ja, så skal du altså bare flyve nu. Får den tredje pinden. Oh shit. Det er ikke så godt, det der. Det var egentlig okay. Først. Okay, du er syg, Max. Så fandme over den. Den der bøvle-junkie der, han har altså styr på. Støvlen, han har altså bare knapperne i orden her. Støvle-junkie, boot-junkie. Boot-junkie. Så skal vi... Det er jo her, vi skal lægge pinden, er det ikke? Jo. Du parkerer lige lidt fra. Men vi har ikke fået vores bjørnespray. Nej, så må du lige løbe tilbage, Søren. Men er det ikke hernede, vi plejer at få den der? Den var helt nede i starten. Nej, det gider jeg ikke. Så kan jeg godt bare slås med den. Slip mig for fanden! Sådan der. Og den var god, den der. Den var god lagt. Og så når jeg kommer halvt over, når jeg er væk fra de første brædder med baghjulene fries, så hiver I de første brædder. Du må lige hjælpe Søren, han fatter ikke for 200 blander. Er I klar? Det er så dårligt. Ja. Så må I lige sige, når jeg skal... Altså, jeg kan jo ikke se en skid, jo. Det ser rigtigt ud, det der. Ja. Og så stop. Stop. Jeg har trukket hånderen. Så skal den lige have det andet bræt der. Og man behøver ikke de to brædder der. Prøv, hvad laver du? Du skal bremse. Brems? Du må ikke køre frem. Ej, hvad er det pinligt. Altså fries, der vælter røg ud af ham. Han får altså rundt nogle cigaretter i det spil her. Oh. Er du ikke inde i bilen? Nej, jeg er der. Skulle jeg det? Skal jeg bakke lidt? Nej, du skal bare... så ja, lidt bakke lidt. Lille smule. Det kan jeg ikke. Bakke lidt. Fuck. Det kan jeg ikke. Jeg kan først ikke... Kan I ikke ligge... Nej. Ja, det er rigtig svært lige her. Ja, nu lader der mig lægge det bræt her. Bilen. Kan du se? Ja, det var god. Spørg mig lige, om jeg har styr på det spil her. Nu får den ja. altså. Yes, det kan jeg godt se. Jeg kan godt se vores problem. Vi skal have fat i en wrench. Kan vi ikke trække lortet over til et træ? Ej, så trækker du mig skævt. Du trækker mig skævt. Må du dreje jo? Ja, det kan godt være, jeg kan det. Nej, det kan du ikke. Jo, du kan. Du kan dreje, mens. Så skal du bare lige 1,70. Der er... Altså, I står bare og glor, mand. Nu trækker jeg den. Hvem? Her? Søren, jeg smider den her. Og så må jeg lige styre imens. Ja, du styrer, og jeg trykker. Nå, nu kan jeg køre. Ja. Hvad er problemet? Det er perfekt, det der. Uden at miste liv. Okay. Og brems. Yes. Jeg har reset. Jeg har trukket hånderen. Fucking fedt, mand. Vi fucking gjorde det. Er det blærende? Så skal vi kraftedeme bare ned her. Ned hvor? Nå, lige ud. Yes, jeg er med. Nå, nu skal jeg lige huske at lægge håndbremsen ned.
Bumpy Road skilt, kan vi se. Oh shit. Jeg synes, det hele har været bumpy efterhånden. Oh shit. Her kan jeg ikke se en dyt. Skal jeg bare lige ud? Nej, jeg er bare ned, ja, og tør lidt til venstre. Brems. Stille og roligt, ja, det er skide godt det der. Jeg er bange for Og at så køre lidt til højre. også. Ja. Hold kæft, hvor det kører nu, mand. Nej! Der var 3 åbenbart. Oh shit, Hvor skal vi lige... autocamper? For helvede. Og så, yes, skarpt. Det venter. Det ved, skib. Drej, stop. Bak. Jeg skal lige bakke. Ja, fremad. Så fik jeg sgu rod igen. Tak så. Selv tak. Godt lavet, Søren. Der var en bjørn, der røg med benene i vejret, eller hvad? Der er hus. Kørte jeg en bjørn ned? Ja, Den smadrer nakke. bilen. Oh shit. gjorde den. Nej, Kør. det gør Kør. Hvor skal jeg køre hen? Ude på tømmerfloden her, eller hvad? Jeg prøver at få den væk. Jeg får bjørnen væk. Vi havde ikke den spray, vel? Nej, Og sygt, du ikke henter den så. Jeg har fået bjørnen væk nu, dreng. godt nok. Hvad gjorde du? Ja, den er efter mig. Okay, jeg går ind og tager det der er i huset. Så skal du bare løbe ud på båden her, Fries. Ud i vandet. Der er masser af scrap her og alt muligt. En ekstra controller. Noget kaf. Ja, den gad ikke ud i vandet. Den er væk, bjørnen er væk. Der er sgu et bånd mere her. Hold kæft, mand. Er vi på en båd nu? Der er bånd. Nu får den altså Vi lige skal noget lige, bånd. vi skal lige have fikset den bil der. Så vi bliver nok lige nødt til at bakke den ind. Det kan vi ikke. Jamen, Søren er der fuld i krig her. Jeg har lige fundet noget ekstra skrab. Vi har 16 skrab nu. Jamen, vi skal jo lige have den her. Vi skal lige have rappet. Behøver man at bruge Vi den skal der? spille... Vi skal spille nogle hjul. Nå, det giver den skjold, det der, Fries. Og det andet, det reparerer den. Det er 2 forskellige ting, kan du se det? Ja, Hvad for noget? den virker ikke rigtigt. Jo, den Hvad giver er det det? grønne. Sådan der, nu er den færdig. Den er fuld. Ja, vi mangler det blå. Det er Jamen, den gør, det den får Søren. Nej, Søren han giver den det blå, du giver den det grønne. her. Det er helt omvendt. Prøv at give den det. Så prøv at se. Går det blå ned? Nej. Jamen, jeg skal under bilen. Jeg kan ikke komme under den. Jamen så vent, så henter vi lige nogle af de der. Nå ja, vi kan løfte den op med en dumkraft jo. Den her kan da sejle den. Det er en færge. Jamen, vi skal ikke sejle den nu. Vi skal lige have repareret den, Søren. Ja. Jeg skulle bare lige kunne finde ud af, hvordan man gik væk fra den igen. Mads, nu stopper du, Søren. Jeg prøver lige at bakke den op på den Nå, der. rør den ikke. Prøv at se. Den Stop. er næsten op på rampen. Ja, stop. Så hvor stor fris han er. Stop. Vil I være søde, stop. Prøv at se. Den skal op på den rampe. Vil I være søde, stop. Og så bruger I den her dumkraft her. Det er kraftedeme utroligt. Vi skal op på rampen her. Den skal bare lidt tilbage. Nej! For helvede. Vi gør sådan her. Sådan her. Hvordan kan den ikke stå der? Og nu venter I lidt. Sådan der. Du er det sjoveste, jeg kender, Fris. Kom nu, Fris. Ja. Vent nu, Fris. Vent nu. Nu er den der fucking svejsværk op på taget, mand. For helvede. Så, nu er den oppe i luften. Ja, hvem skylder det? Det er da mig, jeg har sat en rampe herinde under. Godt lavet, Mads. Hallo! Jeg bliver syg i hovedet snart. Det kan jeg lige så godt sige. Det er også godt, det er faktisk ikke bugger sådan særlig meget. Det fede er, at Fris tror, at den får det blå af det der svejseapparat. Det gjorde den jo ind de andre steder. Nej, den fik det grønne. Nej, den gjorde jeg ikke. Jo, noob. Søren, hjælp mig lige lidt, for du gjorde det selv. Søren, så nu har jeg fået Jeg var noget mere lækker, skrab. men jeg reparerer bare. Ja, bare Ja, reparer den. Reparer den, Søren. Det giver det blå. Freeze, han Ja. der er gang Nej, med muligt, der er lige okay. Er den nu røget ned, den der igen? Ja, den er. Få den der fucking dumkraft op på den bil nu. Den er oppe. Prøv at gå ned og Nej, kigge. nej. Er du blind eller hvad? Nu stopper I fandme. I tager pis på mig nu. Nej! I gør det. Så er det Søren. Okay, prøv at lægge mærke til det blå nu. Sådan, godt, det ryger Fries. Det Nu holder virker I så. sgu. bare vi kæft siger. hard, mand. Det var det, vi har sagt hele tiden, Fries. Luk røven og giv den fucking noget olie, den bil der.
Og det er faktisk sjovt, Friis. Ligesom til Carpet Run, Det- så er vi også på en færge, når du bliver sur nu. Jeg synes, det er det samme. Det virker som en Carlsberg-tur, det her lige pludselig. Ja. Jamen, der var ikke nogen, der hører efter, hvad jeg siger. Vi har ikke noget olie. Hvor fanden røg den tynde hen? Vi har ikke noget. Jamen, der skulle Den meget står gerne nede være ved huset med noget... bjørnesprayen. Jeg tror altså, der er noget inde i skabene. Altså, jeg har lagt olie i skabet. Det har vi så også Der er brugt, ikke tror jeg. noget blå. Fuck. Der er heller ikke noget olie. Jo, ja, der er en dunk olie her. Stærkt. Så fodrer den svinet. Friis, han har bare lagt ind i skabet. Ja, jeg havde fandme altså. Jamen, Fries har styr på Ja. det her spil. Friis, han har gjort det i mange år. Fries, han har set så mange streamers være i gang med det. Hvad laver du, Fries? Friis, vi skal køre bilen. Nej, Jo, jeg røg ned. ja, det gør jeg også. Vores rampe ligger i vandet nu på grund af dig, Friis. Ja, godt Ja, lavet, ja. Fries. Så skulle vi lige have haft med den der. Vi begge to, vi svømmer efter den her Fries. Han kører alene. Tak for det. Tak Hvorfor laver den Tak for hjulspænd, det. mens den kører? Jeg ved det ikke, er det. Fries, han løber og brænder. Jeg dykker med en cigaret i munden lige nu. Det kan man sagtens. Jeg tænder også lige en. Fries siger, det var godt at ryge de der smøger der. Ja. Friis, han er lige ved Mega. at komme ned. Sejle mig ned nu. Laver den? Er der nogen, der kan gå ind i bilen? Ja, men der er jo ramper foran, mand. Hvordan skal jeg kunne Ja. få den af? Problemet er bare, hvis jeg slipper den her, ikke også? Så rører hele skibet tilbage. Nå, så vent. Så prøver jeg at dreje til højre. Så må den bare lige få Det lidt er frem godt og kørt. bak. Lidt bak. Ja, præcis, mand. Så er du der. Sådan. Nej, hvor er det spiller. Det var efter, at jeg fik en cigaret her, og så begyndte det at gå det bedre. Okay, fedt nok. Så Er vi er vi klar? klar. Ja. Ej, hvor er det hyggeligt, gutter. Og Friis, hvorfor er du ikke ude at lave noget? Ja, også sygt, Fries, han ikke laver bilen. Skal jeg er den rigtige vej her? Prøv lige at hjælpe mig. Nu gider jeg ikke mere. Det er sådan nu. Det ser helt forkert ud der. Nu holder jeg pause. Skal jeg ned Mit her? blodtryk har været op allerede. Friis. Jamen, jeg må hellere lige lidt tilbage her, for ellers så får vi så Nej, du skal mod venstre. Du skal mod venstre. venstre. Jamen, så vent. Hov, jeg er bare gear for helvede. Sådan. Så mod venstre. Deroppe. Ja, og mod Mener mig. du det? Ja, Kan jeg du det? kan så prøve... Det ser Du kan sådan- crazy ud. Nogle gange kan du prøve at køre udenom træerne, hvis det er. Altså, Der var et træ, ja. Jeg blev fanget. Det er jo svært at se noget. Sådan. jeg kører sgu på 2 hjul. Og så skal jeg op her. Ui, Og så bare op her også. professionelt. Ja, nu er der noget med nogle brædder derovre. Ligger de rigtigt, Søren? Ja, Så nu skal du lige rykke dig lidt her. Ham med, hva'? yes. Øj, kæft, hvor er det nemt, det her spil her. Flyt dig! Au. Flyt dig! Høj døren af, mand. Ej, Mads. Jeg kan da ikke køre anderledes, end jeg gør. Har du set bilen? Vi mangler bilen. Hvad er Ja, det i der hvert grønne fald- skjold der? Det fik den altså også, der fik Åbne. svejst i den. Nej, det var fordi Søren stod og banke på den med det samme. Med hammeren jo. Nå. Samtidig. Så det der, det er noget skjold, man kan få ved at hamre den, og det andet, der kan man reparere den, hver gang man tager en Det er svejser, under- eller hvad? Ja, det er undervognen det andet. Okay, det giver mening. Rød og motor, gul og hjul. Nå, vi er næsten op her. Der er ikke meget hjælp ved Søren. Hvor er Søren hen? Søren, man, jeg ved det ikke. Der er en låg, der er en mine. Rundt Der er en landmine. Det var egentlig meget godt, du ikke kørte over den. Hvad står der her? Private property. Ja, vent lige på mig. Der ligger landminer her. Hov, den ruller ud over, Friis. Sådan. Der er scraps. Ej, hvor er der lækre ting og sager her, og vi kan ikke få lygten med. Vi skal ryge Vi skal den der bærespray med. Ja, jeg tager en bærespray. lidt. Ja. Der er sådan en lækker kat. Vi skal lige rappe den bil her. Ja. Jeg tager motorolien. Jeg tager hammeren.
Hvad er det her? Yes, yes, yes. Nej, au. Wow. Man skal passe på, når folk står og hammer, det gør nas. Nå, jeg giver motoren det lidt der? olie her, det kunne den godt trænge til. Hvad er det der? Vi har slet Okay, ikke noget det at er tage en på. lang bro, det der. Og ned til et hus. Så skal du køre alt, hvad du kan, og så er der flyvehop. Hvorfor kan jeg ikke få lov at Hvad reparere er du henne? Jeg gik bare bag huset. Hvad sker der for den der væltede bro der? Den der går skråt ned? Ja, og den skal du køre på fuld skrald nedad, så ned i enden der er et flyvehop, og så lander du over til et hus. Men så er der en, der lige må guide mig. Jeg skal bakke her, ikke? Jamen, jeg ved ikke om, skal vi prøve at køre den vej, eller hvordan? Det er det, jeg er i gang med at reparere! Nå, for helvede. Så må du da lige sige noget. Ja, fris, altså det andet, det gider vi Det ikke. er køre det, på. jeg også jeg Jeg har lige spurgt, om der er en, der vil kigge bag, når jeg bare bakker her. Og så råber du først, når jeg bakker. Nej, men det er fordi, jeg tænker, I må da Det lige er vente sådan- lidt. Jamen, hvordan skal vi Du vide har det? glemt at sætte den i P. Du har glemt at sætte den i P. Nej, der er styr på det. Jeg holder Hvem på fik mig. tæsk af en hammer før? Ja, det gør jeg. Fikset? Nej. Det er fint. Vi kører. Jeg prøver Ja, igen. bare Jeg prøv. bakker bare nu, hvis der ikke er nogen, der kan hjælpe mig, hvor jeg skal bakke her. Jeg vil gerne hjælpe dig. Du stop der. Og så følger du efter Jeg var mig. ligeglad. Den fik bare bakke. Så er du Mads, er jo bare ligeglad nu. Ja, hvis ikke der er nogen, der vil hjælpe, så må vi jo gætte. Det er forkert. Det stop! Jeg prøver lige at ryge Du bakke skal, igen. du skal lige bakke. Og så lidt mere. Stop. Nej. Tilbage på vejen. Og der er en fucking mine her, mand. Ja, man kører uden om minen, men tilbage på vejen. Ja, så træd til højre. Yes. Ja, korrekt. Og Og så over på elevatoren herover, over på elevatoren. Men uden om minen. Ja, hvorfor helvede er der en mine der? Ja, men så kører den herop. Der er også en mine på elevatoren. Vi skal samle en elevator. Og vi kan ikke desarme den der, hva'? Ej, skal vi samle den der? Ja, Hvad? men du skal nok ikke røre Og minen. vi skal sætte ramper. Aha. Der er en mine også. Kan du ikke lige ofre dig selv, så han lige tager minen for os? Jeg tror ikke, kan man det? Det ved jeg ikke. Men de ligger jo imellem dem her. Jeg prøver. Det kan det ikke. Au! Det var dårligt, det der. Døde du? Jeg knækkede benene i hvert fald. Jeg kan ikke komme op. Nej, lad mig skubbe. F. Hold der. kæft. Nå, vi vil komme af med den ene, kan vi ikke? Jo. Hvad har I tænkt jer her? Den skal ligge på Ja, det her det- led, ikke? Jo. Ja, sådan der. Det er den anden led, Fries. Hvem er det, der ikke fatter noget? Sådan der. Nu har vi af dem der. Er det ikke nok? Nå, der er Nej, mange. vi skal... Så jeg skal lige have lidt flere på. Tror jeg, de skal ligge tættere? Nej, skal de det? Det skal vi Tror du ikke. ikke, det er fint nok sådan der? Jo, Den er meget godt. er det ikke bare at give den gas her? Og lige rykke den ene her. I må lige guide, hvor langt jeg skal. Ja. Det er ikke meget, man kan se, den her RV. Der var mine. Der var jeg edderramme til på at køre ind over den. Kan jeg godt køre frem her? Jeg kan ikke se minen. Ja. Kom frem. Ja, Og så... Ja, lige præcis. Yes. Det er rigtig godt, det der. Kan jeg godt bare Og vi køre? over til... Ja, du skal lige lidt den anden vej, lige lidt den anden vej. Lige lidt tilbage, ikke meget. Stop. Stop. Og så lidt mod venstre. Og så drej til din venstre. Ja, lidt mere. Stop. Og lige ud. Yes. Og så... Lidt... Er det der? Det er det, ja. Ja. Hvor den hånderen. Brædderne vælter falder af bare. nedenunder. Lanker ude nedenunder. Ej, det er ikke godt. Ej, det er ikke godt. Det er ikke... Stop, du kører ikke ud. Skal jeg køre ud? Du kommer aldrig op. Au. Jeg faldt ud over klippen, gutter. Vi skal lige have en wrench i dig først, tror jeg. Gutter, jeg faldt ud over klippen. Jeg er død. Den begynder at splitte ad nu, den her. Jeg faldt ud over klippen. Jeg er død. Ja, jeg kommer ned til dig. Nu er du i hvert fald hugget fast i noget. Okay. Kan du ikke tage den der fjernbetjening? Jo. Skal jeg bare Så prøve at tager jeg spille den? lige... Ja.
Det virker sgu. Siger du lige til, når jeg kan tage over i rattet her? Ja. Kan du dreje på rettet nu? Ja, så skal jeg lige ud af controlleren. Du kan i hvert fald også... Bare stop nu. Ja. Bare stop. Yes, jeg hiver det fra. Du er fra. Skal jeg lidt tilbage? Og så bak, ja. Yes. Og så til højre. Ja, tak, mand. Hvad med Søren? Sådan Hvor er der. han? Jamen, jeg kommer ned til Søren nu. Jeg faldt trækker ned over håndtaget. Ja, man Jeg har det ikke så ikke. godt. Og du er helt nede, eller hvad? Jeg er Hvor helt er nede Søren? på. Jeg er helt nede psykisk også. Hvor er du henne? Ja, altså sådan, okay, ikke sådan... Jo, jeg er nede ved vandet. Du er nede i vandet, så. Du kan se mit spejl, eller mit skærm, ikke? Nej. Jo, så tryk på musen. What the fuck er det her? Jo, ja. Så lidt mere over til venstre. Der er en eller anden forhindringsbane her. Er det dig, det der? Jeg er nede ved de træer nede ved enden der. Hernede? Ja. Ja, der. Og så ned. Vi prøver lige at ned lave en rescue med Søren. Yes. Ej, der døde du selv, gjorde du ikke? Jo. Eller hvad? Jo, det går. Mads? Døde I begge to? Alt Ja. afhænger af dig nu. Og husk, Mads, hvis du har lidt liv, ikke også, så tager du og lige spiser et eller andet, inden du går ned, fordi det er rimelig fucked up hernede. Jeg har altså fået de hårde hunde hernede. Du ligger fucked up sted, Søren. Ja, det er ikke så godt. Hvad har I lavet noget mad her? Nej, du skal lige Det grille. skabene og noget. Køleskab er der med, tror jeg. Du skal grille. Ja, ellers så skal du tage nogle af de der kyllingenuggets. Men det er sgu ikke særlig meget liv, jeg har mistet. Tror jeg ikke, jeg klarer den. Jo, Hvor er det, du jeg skal er nok henne? ikke hoppe ned der. Ikke hoppe ned der. Nej, du skal ikke hoppe ned der. Jamen, Hop ned der, ja. Og så stille og rulle ned. Du skal ned til vandet. Ja. Skal jeg helt derned? Ja. What the fuck, Rød, og hvordan kommer vi så op igen? Går op, tænker jeg. Arvin, den holder helt perfekt, og jeg er heroppe, og nu skal vi til... Nej, det vil du spøsespil, det er seriøst. Det er not fedt. Oha. Kan du se fra min skærm af, eller hvad? Ja. Oh shit, du er meget langt over til den ene side, så langt er vi slet ikke over. Jamen, jeg kan jo ikke komme ned andre steder. Nej. Det gik selvfølgelig heller ikke så godt for mig, kan man sige. Jeg tænker, jeg prøver ikke at dø, så skal vi til at have den der RV deroppe igen. Det magter vi ikke. Nej, du har helt ret, så hellere tage den safe. Der var sgu da sådan en vej her. En hej. En vej? Er det den, vi har kørt? Hej, Ja. ja, vi kørte her. Nå, okay. Godt lavet Søren han er lidt special sted. Ja, det er sådan lidt gemmelejsagtigt. Søren han er lidt på sådan en klippe. Han er slet ikke helt nede. Det har han faktisk sagt, han var. Jo, jeg er der. Du ligger lige under broen. Skal jeg Det ligger mod vel lige nede vandet, ved eller vandet. skal jeg mod venstre her, eller hvad? Men Du at skal jeg lidt er... Lige lidt længere ned, så opdager du os. Jamen, for jeg ligger... Ja, jeg ligger Der dernede. er vi begge to. Ja, gud, vi ligger hernede begge to. Der er i hvert fald en. Ja, det er Friis, er det ikke? Eller er det mig? Det er mig, tror jeg. Ja. Hvor er den anden? Bare tryk på F. Og så skal du over til venstre, over til Nej, venstre, Mads, over til Oh, venstre. det var langt. Det var ikke meningen. Jeg vil bare have Tryk på droppet dig. Tilbage. Jamen, Tilbage. vælg nu lidt, Søren. Nå, jeg vidste ikke, at jeg Sådan. kastede med dig. Jamen, det var en forkert knap jo. Og hvad siger du? Hvor er du hen? Ja, og så til højre. Han Ja, er hernede et eller andet sted. Ja, lige der. Og så lige lidt længere ind. Jeg gemmer mig der. Til venstre. Nu kommer du med her, så. Må jeg ikke blive ledet op? Nej, du kan komme med her, så er der bedre styr på dig. Ja, så laver han ikke ballade. Hvorfor står der 05 ind over skærmen? 05. What the fuck? Nu får du altså garnylen her. Fik jeg lige en stiv hvide der. Ja, husk at ryge nogle smøger, så løber du hurtigere. Det er godt gået, det her, gutter. Ikke rigtigt, vel? Vi var kommet her langt op, og så jumpede I begge to bare. Jeg prøvede at redde Søren jo. Ja, og jeg blev sur på
Fris. Ja, hvordan røg du egentlig ud over? Jamen, det var fordi, jeg skulle op til på den der bro, I var på. Så tænkte jeg kan jo bare gå langs stolpen. Det kunne man så ikke. Nå. Det kunne jeg da godt. Så det kunne jeg jeg har noget, du skal prøve heroppe på bakken. Nej. Nej, det er fedt. Se elevatoren. Der var jeg lige ved, det kan ingen mening. Nu er jeg ved RV'en, du. Jamen, der bliver med røget nogle cigaretter i den måde på ham der, sådan han er så hurtig. Fris, lad lige være speedrun det. Nej, hvad? Hvad? Hvorfor spawner jeg? Her, Søren, kom her. Søren. Seriøst, jeg spawner lige nede i båden, og nu kommer jeg tilbage igen. Hvad? What? Sygt en bugger, mand. Her. Prøv lige at komme over og tage den der. Jeg skal bruge den der melon, der er derude. Ej, det kan jeg ikke. Jeg dør jo. What the fuck? Nej, Søren. Jeg kom ikke engang ud på første trin. Ja, det er Nej. Nej! Jeg skal have noget liv lige om lidt. Der er sådan en rampe her, har I set det? Ja, den ser sindssygt ud. Hvad er der med nede i huset? Hvad er der nede i huset dernede? Har jeg været dernede? Nej. Jeg griner, hvis der er en melonhat. Hvordan kan det være så svært at komme derude, Bryce? Nå, du er derovre nu. Faktisk. Jeg er herovre nu. Ja, men jeg er død hernede. Hvad er det her? Det er lotion. Hvor er noget solcreme her? Noget solcreme. Lotion, eller hvad fanden det var. Yes, jeg kom over, og jeg fik det her metal scrap. Nu skal jeg bare tilbage. Kom ned og redde mig. Jeg skal jo tilbage igen også. Det blev rodet det her jo. Kan du ikke hoppe op på klipperne? Jeg vil hoppe fremad der. Måske. Oh shit. Jeg er næsten død. Ej. Jeg skal lige op og have noget liv, og så skal jeg ned til dig, tror jeg. Søren, kommer du og redder mig? Det er bedre, at Søren lige hopper ned, tror jeg. Jamen, jeg er der, hvor vi hoppede. Han prøvede forhindringsbanen, han kunne bare ikke klare den. For helvede, Fris, det er altid dig. Jamen, det er så sygt. Ja, det er simpelthen irriterende, mand. Det er fordi, han ikke hører efter. Ja. Hvor er du hen, Fris? Nede i hullet. Hvorfor? Hvad laver du dernede? Fordi vi skal prøve forhindringsbanen. Hvad laver du Det er jo ikke dernede. Jeg kom der længere, end du gjorde, Søren. Men nu op, Fris. Så altid efter ham, Fris. Nu er det lækker nuggets sådan noget, og der er metal scrap og sådan noget. Jeg skal lige have sådan en nuggets can der. Det kunne jeg fandme også godt bruge. What? Er den bugget, eller hvad? Der var en fucking mega... Den er der. Der. Den lå der et andet sted før. Nej, den gjorde ikke. Så tog den så. Ja. Så. Der er Harbo Bassman, der er sgu lige nyt Fris, hvordan har du så tænkt, at vi skal komme op herfra? Du kan jo bare tænke, at du går op. Jeg tænder karetten nu, herfra. Vi skal have den der flipper med speedrunner. Speedrunner, det her lort nu. Vi går derop her, selvfølgelig. Hvorhen? Nej. Det ser helt vildt sådan ud. Så skal vi nedad her, seriøst? Vi er lidt bugget nu. Eller lidt bugget. Hvor er han? Vi er nede i hullet, vi kan ikke komme op. Jeg har intet liv, altså jeg kan ikke tåle en gang fall damage, så er jeg færdig. Der er mad i bilen. Er der ikke det der? I kan da komme op den anden vej, kan I ikke? Altså modsat herover. Jo. Jeg kan vel ikke... Kan jeg kaste en wrench ned til jer? Det kan jeg ikke, eller?
Jo, så skal du trække os op med bilen. Nå ja, det kunne da være, du kan det. Kommer den ned til jer? Ja, Kan I holde fast i den? Jeg har den. Ikke. hvad nu hvis jeg tager og pikker dig op, så? Så kan du pikke mig op? Nej. Nå, det var fordi, jeg havde en fucking tape i hånden. Har I fat i den? Søren har fat i den. Du kan bare hive mig op. Ja, bare kom. Søren, kom, hiv op. Søren har fat i mig. Ja, hvor er det griner, det her. Øj, vi flyver rundt, mand. Prøv, det er 2 guys, one snor det der. Ej, hvor er det... Eller, jeg har fat i Søren. Det er sådan, der. Hvor er det grineren. Jeg kan ikke trække mere. Den bliver ved med at trække. Den sidder fast i klippen. Friis, du må lige ofre dig. Nå. Kan du ikke hoppe... Kan du trække den dig selv ned til højre? Ja, tak. Så. Og så slip lige Bare den der. reset. Vi er op nu. Og jeg har fundet mere scrap. Du er bare scrap til det her spil, sådan der. Holy shit, mand. Nå, er vi klar? Er du med? Så sætter du bare højgearet. Nej, jeg er ikke med. Den skal i hare her, Søren. Den skal edderrømme have noget gas. Jamen, jeg er slet ikke op, hvor bilen er. Hvad er det, der foregår? Jeg skulle lige ned og have alt det der scrap der, som I bad med. Wow. Fuck de der lortebånd. Okay, now we need to just start off with a little. Ja. Lad os tage lige fat i den. Ja. Sådan. Nå, er vi klar? Ja. Vi kan skrue op og ned, hvor er det sjovt. Og fjerde pind. Den får 5. Femte pind. Shit, den er jo hurtig. Den har også fået 5. Oh my god, går det godt der, gutter? Geronimo! Fuck, den er... Tryk på P. Det blev... Vi klarer det, gutter. Det blev sgu en Vi åben skal nok bil lige nu. have rappet bilen, tror jeg, fordi den er lige ved at eksplodere. Jeg vil bare være lige så blev sej som en dig, cabriolet. Fries. Jeg vil have en cabriolet. Ja. Godt lavet, Fries. Mads, jeg reparerer bilen nu. Ja. Så du ikke med hunden? Og taget Det var ud bare af lige eller noget? Ja. Det var bare lige før, der... Nå, ja, det var fordi... Nej, det var ikke sådan. Det var da jeg spurgte, kan jeg bakke tilbage nogen, der vil kigge, så siger du ikke noget. Så er det jo klart. Så må jeg hen over dig. Ja, det går med dig. Det havde jeg også sagt. Jeg Nu kan siger lige... det bare. Mads, jeg reparerer bilen. Hvem er det der nu? Det er Søren, der rammer mig. Ja, det er dig. Jeg står sgu bare og spiller nu. Kan du ikke lige lave noget mad til os, Søren? Ja, det kan du dernede med, jeg tror, jeg kan. Er der ikke, kan man ikke Nej, vi er ikke mere at skrab nu. Scrap. Oh, fuck. Fuck, den er latterlig, den der rampe der. Hold da kæft. Hvor er det sygt, den overlevede det der. Hvad er det, en grill, det der, eller hvad? Jeg kigger altså lige, om der ikke skulle ligge noget heroppe. Hvordan får I de burger på? En Du, kaster dem på eller sådan. Du der tager er dem ud af masser. pakken. Okay, Du tager dem ud af pakken, og så træder du dem op, og så går du hen over og trykker Q. Du må ikke æde den. Du dør. Du må ikke spise Der den. er værksted heroppe. Sådan. Og så Perfekt. popper de lige om lidt. Jeg skal bare lige have noget liv. Nej, hvad er det for noget random noget? Og så kom der bolle på os. Ja. For er det random. Og det var lidt mad, jeg fik ud af det. Ja. Der er en pakke med her, hvis der er. Giv den lige noget burger, Søren. Skrid med dig, din lortepakke, mand. Hvem den af? Hvor Søren den? Få nu lagt nogle bøffer på, Søren, mand. Ja, sorry. Sådan du. Så ud med det burgermad her. Vi er nogle skovsvin, vi er. Det er fedt, den måde, de, når de bliver færdige. Ja. Ja, Så får den lige bolle. Nå, er Friis inde og hente den inde ved huset, eller hvad laver han? Jeg går op i huset og hentet scrap metal, så jeg kan lave bilen færdig. Men det kan også være, at I bare skulle køre den op til værkstedet, for så kan vi få den svejst ned også. Ja. Og der er også olie, og der er
Vi har også olie deroppe. Ja, og der er også en Det vil sige, controller. jeg sætter den i bakgear her. Bak her, ja. Bare bak, og så drejer du til højre. Jeg sidder fast. Okay, du sidder fast med sten, kan jeg godt se. Kan du køre fremad lidt? Jeg skulle glemme at tænde svinet, det var sgu derfor. Okay. Fedt, mand. Der er ikke styr på en skid her, kan Og du så godt se. stop, og yes, og så bare fremad march. Ja. Der var jeg lige ved at lave money shift, det var lige før den røg i tredje. Og så kører den ind i værkstedet med det samme stykke svejsstand. Så for satan. Fedt, mand. Og længere frem. Skal den længere frem? Ja, sådan der. Perfekt. Nå, fik den motor damage, det var irriterende. Alt det fris lige har sat på, det faldt bare af. Gjorde der? Nej. Ja, jo. Der er et af de hjul her, der er skruet lidt ud. Jeg er lige spændt. Der er der stadig et af dem. Har vi mere motorolie? Ja, Der ligger du en udenfor. dunk her. Der ligger en dunk her. Giv den lige noget olie. Hvorfor er der så mange af de der bånd der, mand? Man kan jo ikke bruge det til en skid. Nej, lad nu være. Slip mig. Slip mig. Men der er to op. Ja. Nå. Jeg sad og tænkte, hvorfor fanden føler grinden sig ikke? Og det var et godt bånd, du fandt der. Det er så bare lige et nummer, altså. Bare lige at drukke nogle grejer og noget. Hold kæft, hvor er det hyggeligt, det her spil. Er der nogen kolde øl her? Der er masser. Får den altså noget bajer her. Lækkert. Så det der, det er godt, Fries. Nu får den noget over med liv. Sluk den lortekanal der. Det er så slukker motor. Nej, så er vi ikke mere melde scrap. Fuck. Pis. Der er to, er der ikke? Nu. Oppe i toppen? Nej, der er ikke. Nå, den forsvandt der. Det er fordi, jeg sad i bilen bak. Nå, jamen, så skal vi vel bare videre. Så du den sang der, hvem er det, der satte den lort på? Stop nu med den lort. Hvad fanden træls at høre på? Hvor skal vi hen? Følg mig. Herovre. Jeg elsker, at han siger herover, men så skal man lede efter ham. Ikke når man siger over venstre. Man aner ikke, hvor han er henne. Der er larm noget der. Så vær med at køre derud. Lortesang. Du skal dreje til højre. Til højre. Ja. Og fremad. Jeg rydder lige lidt op i alt det skrald, der er herinde. Sådan der. Den er god. Prøver vi lige første gear her. Så er vi fandme klar. Nej, hvad er det? Der er ikke så lagt ned, faktisk. Nej, man kan bare køre sig til os med det her, ikke? Fuck er landet. Nej. Jeg kan sgu ikke se, hvad fanden om det er dårligt. Jeg sidder helt oppe i forruden jo. Wow, hvorfor gjorde den det? Hvorfor gjorde den det? Nej, det mener du ikke. Hvorfor gjorde den det? Laver du? Det mener du ikke. Okay, Nej, det er jeg fast. røg længere ned. Jeg dør. Okay, vent lidt. Jeg har winchen. Ja, og jeg sidder inde i bilen. Ja, vi er færdige. Nej, vent lidt. Jeg har winchen. klikket. Nej, jeg havde den jo. Vi starter lige hernede. Tror du? Ja, vi startede nede i huset. Der stod et eller andet med checkpoint. Ja, okay. Vigtigt. Det var dumt, Mads. Jeg synes, den drejede af sig selv. Jeg synes sgu ikke, jeg Der er drejede. nu der dobbeltlyd. Der er Der er dobbeltlyd. dobbeltlyd. Er det mig igen? Ja. Det er til dig. Ja, du har også dobbeltlyden. Du skal lige trykke V en gang. Det er åbenbart ikke push Ja, to hallo? talk. Ja, sådan der. Ja, meget. Men din er stadig rigtig dårlig. Bedre. Ja, meget bedre. Har jeg det? Nej, din spillet fra start af. Skal vi reparere det mere stadig? her, Fries, eller Ja, hvad? det er det. Du har stadig dobbeltlyd med. Sådan der, sorry. Ja.
Ej, jeg tror lige, vi skal Jamen. reparere den igen. Jamen, jeg har prøvet jeres. Det var sjovt, altså. Der er måske Jeg ikke kan noget. reparere den. Det går der lige så sådan der. godt. Jeg reparerer. Skal jeg ikke ind i... Det er inde ved svejseren, eller hvad? Nå, det skal den også. Nu reparerer den. Ja, gør det. Du skal så lidt frem en lille smule, og ikke bare fyre den af, ligesom sidst. Der. Nej, lille smule mere. Lille smule mere. Der, sådan Helt der. op ad væggen. Der er ikke noget friplads her. Ej, hvor der ligger lækkert skrabmetal her. Hvem kom på der? Det er bare mig. Nå, goddag, ven. Hvad så? Mads, nu skal jeg lige høre, hvad er det for nogle Hallo, emoji med hjerter, du sender til mig på Snap? Hov, nu skal du ikke lige... Prøv lige at stoppe. Pause, så. Vi optager stream lige 2 sekunder, ven. Undskyld. Du må ikke leak mine beskeder. Eller så svarer fruen, eller hvad? Ja, så begynder folk så begynder alle at skrive. Så tror de alle, at de kan få de der lækre beskeder. Nå, hvad gør vi her? Hvad er det på? Er det på Twitch, eller? Nej, jeg slukker streamen. Vi optager bare noget til YouTube. Nå, hvor fanden... Jamen, så skal vi jo lige vente til I er færdige, så kan vi komme videre med spillet. Nej, men jeg skal nok mute. Hvad er det, I spiller? Are we there yet? Det ved jeg også bare, hvad er. Nå, er vi klar, rødder? Jeg muter. Tak. Så er der kommer olie på svin. Sådan der. Vi skal lige have rebet bilen også, jo. Nå, jeg troede, vi var klar. Vi har ikke nogen hammer med. Nå, fordi at jeg stod og svejsede, så tænkte jeg, der var en anden, der hammerede. Vi har slet ikke nogen hammer. Hvad fanden sker der? Den er her, den er her, den er her. Det er seriøst, den det er Søren hver gang, mand. Han kaster over Ja, det er bare mig, altså. Det er så sygt. Siger Det dumt. er så sygt. Hallo? Så sæt mig dog ned. Jeg hjælper dig bare lige heroppe. Ja, tak. Jeg siger så mange slags tak. Au. Det gjorde okay. Au. Lad være ramme mig, au. Så kan du lade det, kan du. Man skal ikke løfte hinanden, når de har hammeren. Au, Søren, lad det være. Du går i vejen. Du er sygt aggressiv med den der. Nu virker den faktisk fuldstændig, den bil her. Du er aggressiv. Den er up to date, den her. Den er bare lækker nu. Så er det ikke at smadre den. Sådan der. Okay, jeg kan Så vil de lade være at køre Jeg kan mærke gyden her. Jeg tror, jeg ramte et eller andet, der gjorde den bare drejet før. Nej, du gjorde ikke. Du var lige her, du kørte, og så drejede den bare. Helt Gjorde den? Ja. Okay, weird. Jeg synes ikke, jeg trykkede drej. Jeg synes bare, jeg ikke kunne styre den. Det er Så skal sjovt ud. jeg 180 her, eller hvad? Ja. Og så til højre. Eller hvad? Højre. Next exit to 8 miles. Nu stopper Jeg jeg. tror, Der er, du også, skal der er til højre. også venstre. Har du trykket P? Ja, hvad vælger vi? Skal vi lige lure venstre? Sådan Ja, en Hvorfor holder vi sådan? Nå, Der er også den her vej, jo. ja, faktisk. Jeg siger pilen. Altså, Skal vi ikke tage pilen siger pilen? højre. Skal vi ikke tage pilen? Lad os prøve. Skal jeg løbe i forvejen igen? P. Bum. Så er vi fandme klar. Hvor der jeg burde fucking næsten ramme rundt bag bilen med den der winch. Sådan så hvis du røg ned, så kan du bare sætte dig et eller andet sted. Og så skynde og... Wow. Ryk lige ryk dig. Kæft, man skal koncentrere sig her, mand. Sådan. Og så... Pas på det, der kommer et bump. Hvordan passer jeg på? Ja, det ved jeg heller ikke. Nå, okay. Nej. Jo, men du er nødt til, at du skal have et stort sving her. Det ved du. Ja. Du har også campingkort, jo. Ja, det har jeg. Og så er det lige første gear her. Hold kæft, mand. Jeg er ved at blive god til det her. Sejtrækker anden gear derudad. Får den tredje Fedt. pinden. Det er fedt. Og så op her.
Har vi fries med overhovedet? Altså, jeg holder fast i den der winch der. Jeg render bag bilen. Ja. Jeg er trukket op af muren, mand. Perfekt. Jeg har lige lukket døren. Altså, fries ikke kan komme med. Der er scrap metal derinde. Der er scrap metal, scrap. Hiv ankeret. Ude af farm, ude af høst. Og der er meget. Nej, det er fedt. Det kan vi godt lide, det kan vi godt lide, det kan vi godt lide, det kan vi godt lide. Det var lækkert. Det var lækker, lækker, lækker. Og fries har vi ham med. Han kommer der. Der kommer nu. Yes. Hvad har du attachet den til, Friis? Ikke noget. Han resetter den nu, gør han ikke? Der var han reset. Skal Det vi var have mere fries centralt. med her, eller hvad? Ja. Skal du med? Så nu får den en over nakken. Og gen til 7, den bro vi kørte ned af før derovre. Ja. Det er sindssygt. Det var sjovt, man kom den overhovedet op at køre. Det glemte jeg at kigge på. Det var jeg ikke lige klar over også for mit job. Der er så mange regler hele tiden, det er min fejl. Det er irriterende. Har du ikke lige tænkt lidt om? Ja, jeg vil godt have lov at undskylde og spørge, om vi stadig kan være venner. Er det ikke en blindgyde, det der? Nej, du skal bare til højre. Er Nej. der bjørn? Der er bjørn! Jeg har bjørnespray. Jeg kan høre den. Om kan den nå at fange os, hvis vi er så hurtigt, som jeg er? Ja, det kan den, fordi vi skal op ad sten. Jeg har bjørnespray. Der er også slanger her, kan I høre det? Kan jeg godt bare køre? Der er nogle brædder der, skal vi have dem med? Bjørnen er i hvert fald ikke med. Kører jeg den rigtige vej? Jeg ved overhovedet ikke. Men Så Vi det skal er dig, over der her er- jo. Vi skal over her. Der er i hvert fald noget bjørn Åh, eller jeg andet har bjørnespray. Det har sagt mange Bjørn gange. røg ned. Bjørn røg helvede til. Der er nogle af de her. Nej! Brættet røg ned. jeg har et. Brættet røg Nej. ned til bjørn. Nu skal du lægge den ordentligt, Søren. Ja, du får lov. Nej! Du skal ikke lægge den der. Du skal ikke lægge den der. Læg. Nej. Det var dårligt. Nå, Okay, jeg går ned og henter dem og kaster dem op. der er fyldt med slanger bjørn. dernede, Søren. Den klarer du. Pas på bjørnen dernede også. Så, Bjørnen der også er hernede. helt zoologisk have dernede. Den klarer Søren. Hvorfor er bjørnen også hernede? Det er fordi, Den fik Jeg fik lidt ham derned. gas. Den fik lidt tårgas. Den fik lidt sprøjt. Okay, nu er bilen snart ned, dreng. Gør den? Jeg er inde i bilen nu. Sådan der. Tak. Ja, fedt. No problem. Jeg tænker lige, vi tager... Kan du kaste brættet op her, Søren? Jeg er herovre. Nej, jeg kunne lige præcis ikke nå den. Kast den herover. Jeg er over på den anden side. Yes. Stærk, Søren. Det må være sådan. Så må I lige guide mig. Jamen, jeg kommer lige op, fordi bjørnen og slangerne er hernede. Sidder jeg fast? Jeg har wrench hitter. Ja, jeg tror, Friis han har wrench. Jeg har wrench hitter til, så jeg lige får rettet dig op her. Ja. Der. Sådan der. Så skal jeg lige Så er du først. fri. Så brems. Brems. Så Skal jeg til højre, eller? Du skal... Søren, du står lige foran ham, mand. Ja, Ja, det er korrekt. Er det rigtigt? Ja. Drej. Men, Ja, sådan der. Og så ret op. Ja, ret op. Yes, og drej lidt nu. Og gas. Ej, Øj, hvor er det spiller det her, var. Prøv at se, det var lækkert guidance, det der. Skal jeg så ned her, eller hvad? Vældig let. Jeg skal lige sætte den her. Sådan der, jeg går lige ud igen og kigger. Ja, bare kom. Pas på, at du ikke kommer ned. Yes. Og der gav det er bedre teamwork, det her. Kan vi komme ind igennem det hul der? Ja, jeg kan love dig. Der er scraps herovre, du. Der er en Det er slange, fedt. der er en slange. Watch out Og for der the er snake. bjørnespray. Jamen, det er kun julen, ikke? Jul, det kan vi ikke rigtig bruge. Nej, frygteligt. Skal jeg Og til så op her. højre?
Op her. Så Det er jeg op hører her. slangen, den bider efter bilen. Der er bjørn, der er bjørn, der er bjørn. Jeg har bjørnspray. Hvorhen? Den er efter bilen, den er efter bilen, den er lige efter Ja, bilen. jeg har den er lige efter bilen. Den er efter mig. Yes, så stak den af. Dejligt. Den kan sgu ikke lide bjørnespray. Wow. Hvad foregår der med den der? Så vent lidt, Mads. Og så skal Der du til slanger højre. her. Lige foran Jeg RV'en, kan der er en sgu slange. Lige foran RV'en, der er en slange. Vi skal bygge noget her. Ja. Yes. Og tilbage, ja. Og så drej lige præcis sådan der, og så få rettet op. Lige Og på så det lidt der. fremad, lige ud. Nej. Hvem? Okay, lidt drej til din venstre. Ja, gas fremad. Eller gas, så er det. Og lidt mere. Og der, og så mere sådan til... Ja, lige præcis. Og så bare gas på. Ja, mand. Nej, hvor er det spiller det her, det gør. Jeg kan høre en slange. Ja, men Så bare afsted. du holder os lige ovenpå den. Au. Jeg er død. Jeg skal have en EP. Jeg kommer, Søren. Vi får lige noget... Er du stadig infected? Skal du have en antidote også? Ja. Vi har altså godt med lækre... pas lige på slangen. Okay, jeg har fuld liv nu. Fuld liv nu. Hvor er den der antidote der? Jeg gav dig Kom, den. tag den tilbage. Jeg stak den i dig. Nå, okay. Så derfor er Hvad jeg- skal vi her, mand? What? Nå, så skal vi ned her. Aha. Gør du? Er du med, Søren? Hvem tager den Ja. der? Der er scrap. Okay, så bare lige ud. Skal vi ikke have den der? Den napper Søren. Søren dør. Jeg dør. Søren er retardo dårlig til at hoppe på de her. Det er helt sygt. Jeg står nede med en epi. Når du er der. Ja. Der er godt med EP her. Der er også en her. Jeg skulle til at sige, nu er det dig, der har brug for en EP. Nej. Nej, Friis. Altså, vi kommer til at få et problem der. Vi skal bruge nogle af de spyd der, fordi vi skal igennem det mudder. Åh. Der er mudder. Det har han da ret i, har han ikke? Måske. Jeg kan gå i det fint. Nå, okay. Så fik vi de 3 EP-pinde og noget skrabmetal her. Fedt. 2 Men EP-pinde. det finder vi ud af. Nå, Men så i hvert fald, så tager du og drejer lidt til din højre først. Og så lige ned. Yes, bare lige ned. Ja, tak. jeg kan sætte med køre nogle stigninger, den her, hva'? Er det bare at give den gas igennem, tror du? Prøv. Det var det, jeg nåede til. Sygt. Den svæver også, vil jeg sige. Er der en, der kan komme med sådan en... Ja, præcis. Så skal vi skal jo have den helt igennem. Ej, er der mere mudder herover? Det er der fandme. Bare sæt det op et eller andet sted. Vi har ikke flere af de øjer, har vi? Sådan der. Ja, der er også en oppe på taget, tror jeg. Nå, perfekt, for vi Så kommer bare til at fremad. mangle et øje. Hvem har fjerneren? Jeg har hammeren. Ja, Fjernbetjening. fjernbetjening, så. Nå, okay, jamen vi har et spyd mere på taget. Ja, fedt. Så bare tag det med ned. Jamen, Så det kunne jeg ikke. går Jeg har vi hammeren. Men jeg går op og tager det. Nu bliver der altså trukket noget bil her. Klart, det er fedt, det der. Spiller bare. Ej, hvor burde vi tage på camping.